Mutti og jeg, vi har overrasket min søster en del gange før. Vi har overrasket hende med en hule i skoven. En virkelig grim hule. Den blev hun ikke glad for, kan jeg lige hilse at sige. Det gjorde hun så ikke. Spoiler alert. Vi har overrasket hende med hendes idoler. Vi har overrasket hende med en hoppeborg. En usynlig hule lavet af spejl. Det var også en mærkelig idé. Vi mangler ligesom den der... perfekte idé. Hvor man bare reagerer sådan helt voldsomt. Ja. Den har vi ikke haft endnu. Mærkeligt nok, nej. Ja, det er lidt mærkeligt. Det er jeg lidt skuffet over, så faktisk. Så meget, som vi har gjort os umage, Morten. Jeg ved godt, man ikke kan se, at vi har gjort os umage, men forhåbentlig, mor, så kan vi i dag overraske min søster lidt mere, end hvad vi har gjort de andre gange. Det her, det er den bedste idé, vi har haft. Ja, det er det. Det er den sikre vinder. Ja. Og det involverer rigtig mange labre laver. Ja. Og det var derfor, jeg kunne få mor med på idéen. Ja. Er det rigtigt? Jo. Og i dag, der skal vi altså have rigtig mange labre laver, kan jeg godt fortælle dig. Hvem mindre, jeg ved ikke, hvad det koster, så måske ikke så mange. Nej, nej. Det her, det er min søsters værelse. Lidt kedeligt, eller hvad? Nej, det må jeg ikke sige. Det må du godt sige. Jeg må godt sige det. Det synes hun også selv. I dag der har vi en mission, der hedder, at vi skal forvandle min lille søsters værelse til noget af det, som et hvert barn drømmer rigtig meget om. En slikbutik. Ja. Vores mission har vi kun 2 dage til at fuldføre, fordi at, det skal gå hurtigt det her. Vi gider heller ikke at sætte mere tid af til det. Det er mest faktisk det. Og vi kan kun gøre det, mens min søster er i skole, fordi hun må jo ikke opdage noget som helst. Og lige nu er vi altså på vej til Tyskland, fordi der skal vi købe en masse bum, som det hedder på sønderjysk, altså slik. Og det er bare billigere i Tyskland, eller generelt er det billigere i alle andre lande end Danmark. Og udover det, mor, nu kommer der lige noget totalt malplaceret reklame, okay? Okay. Nå. Det gør der altså lige. Som I nok ved, så er vi lige nu i gang med at lave en showtour, hvor vi kommer rundt til hele Danmark med vores shows, hvor vi optræder med vores sange og... Og man kan møde os og sådan nogle ting der, og der er stadig billetter til salg. Du kan finde det inde på godtshow.dk. Du kan se alle de her steder her på screenshotet, hvor vi kommer. Så hvis vi kommer i nærheden af dig, så er det bare ind at købe en billet. Bygger, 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 bygger. Sætter en, sætter to, sætter tre. Det er et hus. Mor. Mor, du er min mor, du skal kunne. Så er vi altså ankommet til Tyskland, og lige om bag os, der ligger Kalle. Og herinde, der kan man altså få plant selv slik 4 kroner for 100 gram. Hørte I det, københavnere? Mor og jeg, vi har lige fundet ud af, at det koster 6 kroner her, så vi føler os rimelig meget snydt. Og vi gider slet ikke at støtte det her. Vi smutter et andet sted hen. Det der, det gider vi altså ikke at støtte. Det er nærmest røveri jo. Har du hunger? Jeg forstår ikke, hvad du siger. 3,99, mor. Det kan vi lide, Morten. Nu begynder det alene noget, hva'? Mor. Hvad er det, jeg ser der? Mor, nu er vi i Tyskland, der skal man altså have pølse. Vi har bare boet i nærheden af så billig slik. Ja. I så mange år. Ja. Og så har vi ikke engang deller ned til knæene. Det er fedt. Jeg har altså aldrig set mor være så glad. Det er lidt scary. Jeg håber jo lidt, at nej, hun vil dele med os. Mor, tag dog mere. Jeg tror, at Naja, hun går helt bananas. Udover alt det her slik her, så har jeg også bestilt nogle maskiner, der kommer i morgen. Må nu huske, det ikke er til dig jo. Prøv lige at se alle de her bananer her. Må hvad for nogle yndlingstips er Nayas yndlings? Det er de grønne. Så tager vi da bare sådan en. Må jeg tror ikke, vi skal have mere nu. Det tror jeg heller ikke. Så Mutti. Så har vi købt slik for 1700 kroner. Og vi er ikke engang færdige endnu. Der kommer mere. Nej, hun kommer til at have veninder på besøg hele tiden. Det er faktisk et ret smart trick til at få venner, det her. Man får vildt mange venner af at slik. Det har du altid brugt, Morten. Nej, nu kommer vi altså til det næste problem, fordi at Naja, hun er hjemme lige nu. Og vi skal altså have fragtet det her slik ind i skuret. Fordi ellers så smelter det her slik her. Og så kommer det til at smage af det slik, I plejer at købe til juleaften. Sådan nogle rigtig bløde, ulækre vingummier. Jeg forstår ikke, hvorfor I køber de vingummier hele tiden. Så, Morten, du kommer af spor til Der er ingen, der spiser den. Vi skal have fundet ud af, hvordan vi får fragtet det her slik ind i skuret, uden nævne opdager det. Og jeg tror, det bliver noget med, at en af jer skal distrahere hende. Far, prøv lige at åbne bilen. Ja. Ej, for. Er de bare blandt til? Så, nu er ikke for højt. Naja, må jeg lige snakke med dig? Åh, nej.
Kom her, Naja. Vi finder lige et godt spot. Vi kan sidde. Nu sidder vi her, tænker jeg. Vi skal bare lige sidde her hurtigt. Okay. Nå, Naja, nu sidder vi her. Ja. Ved spisebordet. Det er simpelthen sindssygt, det her. Morten, hvad fortæller hende lige nu? Nej, han er ved at lade som om han er ved at interviewe hende. Og det er meget vigtigt, at du bare hele tiden kigger ind i kameraet. Og du kigger bare herinde hele tiden. Hele tiden? Hele tiden. Hvad synes du om Morten? En rigtig god bror, rigtig sød, og jeg kan mærke, at du beskytter mig virkelig meget. Og altså, hver gang der er nogen, der gør mig noget, så er du der straks. Og der er mange, mange spørgsmål endnu. Sådan noget som, forklar hvorfor man skal subscribe til Morten. Jeg synes, Morten er god til at lave videoer, og han gør virkelig meget ud af sine videoer. Og der er ikke en eneste video, der er hans. Alle hans videoer har et eller andet short content. Mm. Ej, jeg er virkelig sød. Tak. Så er der ikke nogen, der kan se, hvad det er. Så hvis man tager den pille, fordi man har på hovedet, så kan man sove. Naja, jeg tror også, må jeg lige se. Jeg tror faktisk ikke, vi behøves mere nu, Naja, alligevel. Det er virkelig random. Nej. Nå, det er fordi, jeg klipper det sammen til noget sjovt. Yes. Det er blevet morgen, og Naja, hun er taget i skole. Og vi skal altså forvandle det her værelse her til en slikbutik, og vi har et par timer til det. Ej, mor. Ej, det er ubehageligt at lave den her video, hva'? Nu har vi altså fragtet alt slikket ind i huset. Og så spørger jeg mor, hvordan skaffer man slikkasser? Og så er mor sådan der, jamen, jeg har da slikkasser. Hvem har slikkasser? Det synes det mest random at have, det er slikkasser. Hvem har sådan her slikkasser liggende? Så det vi gør, det er, at vi tager noget slik. Så vi slikker ned sådan her. Og se mor, så er det så vigtigt her, at man ikke må se skumfiduserne. Så man skubber bare lige bananerne lidt ned foran her. Ej, det er godt nok smart. Kan du se? Så ligner det bare, at der er vildt mange bananer. Mor, så er det nu, du tænker, jeg er godt nok stolt af, at jeg har født ham der. Ja. Ej, altså, jeg er lidt overrasket over, hvor meget slik der lige er. Det her ikke også, det er bare M&M's. Jamen, det er jo næsten for meget, mor. For meget. Jeg tror, vi gav den lige lovlig gas. Vi skal have bygget et bord, mor. Det skal vi. Altid hårdt arbejde, når vi laver videoer på dig, Morten. Vi løfter bare sådan en træplade. Jeg har jo bestilt nogle maskiner, som skal stå her. Jeg har både bestilt en candyfloss-maskine, en slush-ice-maskine og en bacon-chips-varmer-maskine, popcorn-maskine. Og de kommer alle sammen her kl. 13. Så derfor så skal vi have det her bord her, hvor tingene kan stå på. Nu prøver lige at sætte dem op og se, om den presser sammen, okay? Okay. Det burde faktisk være dig, der gør det. Det holder endnu. Jeg er ikke faldet sammen endnu. Hej! Hej. Hej du. Du har maskiner med? Hvad? Det er da virkelig vildt. Er de godt nok store? Vi havde ikke forventet, at der kom kæmpe maskiner. Altså, så vi har jo ikke plads til dem. Vi bliver nødt til at flytte vores fine bord, vi har lavet. Vi rykker altså lige bordet, fordi så håber vi, at vi har plads til de der kæmpe maskiner, han kom med. Den er giga. Det ser da vildt professionelt ud, det her. Jeg tror bare ikke, vi har plads til alle maskiner. Vi skal altså ordne, Morten. Det her er en ordne. Vi har lige en candyfloss-maskine også, men den har vi ikke plads til inde på værelset, så jeg tænker, at det bliver en ting, der kommer til at stå herude i garagen. Og så bliver det allerførste, vi overrasker Naja med. Men hvad hun ikke ved, er, at der er endnu mere inde på hendes værelse også. Hold da kaj, mand. Hej, Leila. Ja, hej. What? Oh, okay, jeg troede, det var sådan nogle små ting. Ja, det tror jeg også. Nej, det er løgn. Hej. Hold da måle. Altså, de der, de er bygget til, at det skal bruges til 600 børn. Hun blev i hvert fald noget overrasket, så sige sådan. Ja, men det er også meningen. Skal du ikke lige smage sådan en chips, mor? Ja, det. Vende der på, du vil sige. Nej. Ej. Det lyder, at det er varmt. Ja, det gør. Smager det godt?
Vi har fået forvandlet Nejas værelse til en slikbutik nu, og jeg synes faktisk, at det lykkedes os ret godt den her gang. Resultatet er fantastisk. Nu mangler vi bare det allersidste, og det er, at vi skal overraske Naja, og hun har jo ingen idé om, at vi har lavet det her. Så lige om lidt, der kommer hun hjem, og så må vi se, hvad hun siger. For at se Naja, hun er allerede sådan, hvad sker der? Ej, Naja! Vi har en lille overraskelse til dig. Ej. Kom. Hvorfor er det, at der altid sker der, når du er hjemme? Hvorfor? Jeg kan ikke lide det! Hvad er det? Nej! Nej! Hvad? Det er Candy Floss-maskinen! Tada! Hvad? Hvor har I den fra? Er du glad for overraskelsen, Naja? Ja, det er det godt nok en fin overraskelse. Mm. Og hvad er sukker? Rigtig influencer-far derovre. Nej. Ej, nu går det helt galt på den her. Der findes du også rigeligt, Max. Hey, du var på kur. Ja. Kom med. Hvad? Nej, hvorfor skal du holde mig i hånden? Hvorfor smiler du så meget? Jo, det gør jeg det. Nej. Nej, det var ikke sødt. Nej, vi skal faktisk lige ind på dit værelse. Nej, jeg kan høre. Hvorfor er der ledninger? Hvad har I lavet? Hvad har I lavet? Kan du se, hvad der står på skiltet her? Nej. Der er en slikbutik. Prøv lige at se alt det her slik, Naja. Ej, hvad sker der der? Hvad? Nej! Hold op! Du skal da have nogle popcorn? Ej, okay. Hvad sker der lige? Altså, hold da op. Er du glad, Naja? Meget. Jeg forstår ikke lige helt. Det er din helt egen slikbutik. Ja. Og du kan se priserne. Ja. Lad du slet ikke mærke til den kæmpe slikpind på børn? Jo. Ej, jeg forstår det ikke. Jeg tror ikke helt, det er gået op for mig nu, det forstår jeg ikke det her. Det skal lige siges, at Naja selvfølgelig ikke har kunnet spise alt slikket selv. Så derfor har vi givet noget af det ud til folk i lokalområdet. Det kan du se inde på Max's kanal. Nu skal det altså bare spises og drikkes, og man må sige, mor, vi har virkelig gennemført den her opgave. Det har vi. Og vi har virkelig gået all in den her gang. Det er virkelig vildt, det her. Jeg burde godt sådan en fødselsdagsfest. Det burde du faktisk. Som jeg slækker fødselsdag. Det gør, det må vi gøre. Vi holder en fødselsdagsfest. Og husk at abonnere for flere videoer, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Husk at tjekke alle i familien ud. Der er link i beskrivelsen. Vi ses.